Nu skal det handle om noget helt fantastisk og meget, meget spændende. Det er ikke blot den her lille sekvens her, der kommer flere af slagsen i den kommende tid. Den her pose, den indeholder en meget spændende historie, som I nok skal blive tegnet og fortalt omkring i grundigste måde. En lille ramme med lidt hår i. Det er faktisk hår. Der kommer nærbilledet lige om et øjeblik. Og bagpå er der også lidt forskelligt at kigge på. Det kommer også på billedet. Det som vi skal gøre nu, det er faktisk at pille det her fra hinanden. Forhåbentlig kan det lade sig gøre. Jeg har undersøgt det lidt og fundet ud af, at den faktisk sidder løs her om den her flap papir her. Fordi det trænger usigeligt til at blive pudset glasset og også børste lidt af, der har været småinsekter i det på et tidspunkt. Men når man betænker, at rammen med indmaden er fra 1844, så kan man måske også godt acceptere, at der ligger lidt sager, lidt støv derinde. Det er en hårlok, og det er jo allerede røbet, hvis hårlok det er, og det er ret unikt og ret fantastisk. Og derfor så er det også med en vis form for ærefrygt, også vi har valgt simpelthen at have kamera på, når der sker det her, fordi vi lukker altså op til selveste Bertel Thorvaldsens hår, klippet af i 1844, umiddelbart efter han var død af hans trofaste kammertjener Pilkens. Wow, det kom der ud i en vis fart, må jeg sige. Så må vi se, om vi kan få glasset her løftet af. Og det skal så lige ud og vaskes en gang. Og her er i fri dressur og fri luft Thorvaldsens hår. Måden, at det er lavet på, den her lille lok her, er jo blandt andet, fordi han havde naturlige krøller, også som gammel og hvidhåret, der havde han en kæmpe manke af hår med mange små krøller. Men vi kan se, at krøllen har lige fået sådan lidt ekstra svung her med dit krøllejern. Måske kan vi på fotografi se, at der herinde under, at det skinner en lille bitte smule. Og det er simpelthen fordi, at den teknik, hvormed man har lavet det her, kaldes for engelsk håroplæg. Man laver en lok, og så presser man den ud på gummi arabicum, som er sådan en vandopløselig gummiklister. Og tilsvarende har man så lavet en lille sløjfe her, og der er så sat bitte små stykker hår fast her, også med gummi arabicum. Så man får den der meget elegante og fine fason. Men hvor mange af de her blev der lavet, og hvem fik dem? Hvem har haft dem? Det er noget af det, som vi skal hen og kigge på næste gang, vi sådan tager fat på det her. I dag der koncentrerer vi os udelukkende om at adskille og rense og samle. Jeg vil lige lægge den her, og så vil jeg lige tage et par stillbilleder af den også. Så blev glasset vasket, og det pyntede på det. Der var meget skidt inde under. Og jeg fik meget forsigtigt også børstet det her fine fløjl her. Og det skulle altså foregå i et andet rum, så det fik vi ikke lige at se, men det gør heller ikke noget. Så kan vi sætte det sammen igen. Der er jo insekter, der har været inde over at spise, forlyste sig på det her på et tidspunkt. Og derfor så er papiret herom, det er simpelthen blevet småspist. Det er lidt ærgerligt. Men det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Vi skal prøve at se, om vi kan tyde, hvad der står. Du gør lige det med de her små kroge her lige. Vipper dem en lille smule ind, fordi så vil de nemlig have lidt lettere ved at
og lukke til. Men det åbenlyse i teksten, altså at det er klippet af Thorvaldsens hoved efter hans død og så videre, af hans gamle trofaste kammertjener Wilkens, det står tydeligt nok. Det som vi godt kunne ønske os lidt mere, det var at den skrift hernede, hvem det har tilhørt, at den også var lidt tydeligere. Men det er den altså ikke. Så jeg er meget tilfreds med den her lille operation her, fordi det gik da meget godt. Så skulle den heller helst ikke åbnes igen på noget tidspunkt. Det næste lange, lange stykke tid. Så vi kan lige nappe dem lidt ind her. Det er jo en sjov måde at lave en ramme på, fordi man har jo simpelthen hele guldkanten her, der så bare kører igennem træet, og så bliver splittet ud til de her små flapper, der så kan lægges ind over. Det er en meget sjov måde at gøre det på. Typisk ramme fra omkring 1840-50 stykker. Altså, du kan så direkte datere den her uden problemer. Og så kan vi også tænke på, at der her står, skal tilhøre Inge. Og hvem er så Inge? Jamen, det er noget af det, vi skal hen og finde ud af i den kommende tid.